Hvor lang tid har I stået i kø forud for den her, kom til? Siden klokken 2. Lidt over 2. Hvor meget fryser I nu? Jeg kan ikke mærke mine fødder. Hvor lang tid har I stået i kø for at se Slipknot? Vi har stået her i næsten en time. På en skala fra 1 til 10, hvor meget fryser I så? Hvor 10 er det, er det meste? 8. 8 sikkert. Det er det. Hvor mange Slipknot-koncerter har I, har I været til før? Det er vores første koncert. Så. Hvad glæder jeg mest til i aften så? Musikken. Showet i det hele taget. Altså. Hvilket nummer skal de spille? Det er dig. The Devil and I, tror jeg. Har du været til Slipknot-koncert tidligere? Det har jeg. Det her er min 8. koncert. Hvor lang tid har du stået i kø den her gang? Jeg er lige kommet, så... Så har jeg ikke stået så længe. Hvor lang tid har du været Slipknot-fan? Siden jeg var 16 år. Og hvor gammel er du nu? Jeg er 28. Hvad glæder du dig mest til at opleve i aften? Jeg glæder mig til at opleve deres sceneshow og bare al den energi, vi har på scenen. Det er så fedt, det skuffer aldrig.